Bobby i Maxi-stue. Ja, så prøver vi vise om den her dør. Ja. Jeg filmer. Ja. Nej, hvad er det? Lad os se. Hvad er det? Nå, er det? Hvad er det for noget? Det er en hund, ikke? Hvorfor? Det er hunden. Det siger wow. Og hvad er det der, Bobby? Det er også en hund. Er det missen? Det er fint. Det er missen, ikke? Ja. Det er også en hund. Det er helt vildt. Den løber bare fra den ene sted til den anden. Der er også en hund. Der er også en buffer. Hvad siger den, Barbie? Siger den wow? Kan du sige wow? Jeg synes, at det tit, han var her. Ja, den er fin. Hvad så? Skal du med over og købe noget mad, Bobby? Hvad er det, der er der? Du løber stærkt. Jeg kommer efter dig. Øj, hvad? Hej. Der er også en hund. Ja, det er døren. Ja, det er der, hvor man kommer ud. Ja, det er. Kom med ud der. Nej, der skal du ikke ind, Bobby. Der skal du ikke ind. Det må du ikke. Nej. Skal vi stoppe nu, Bobby? Skal vi vinke? Bye bye. Bye bye, Bobby.